til. Den her tøsen, de kommer igen med Kinnock. Og Kinnock, og de er. Rammer en FCK og spiller på vejen. Og den vælter ned over os nu fra tilskuerne med os. Med øl, må vi bare sige. Brodeli lister den ind til Markinok, som kommer godt afsted her. Markinok, og ja! 1-0 til Brøndby her, hvor der er spillet 12,5 minut. Målscorer for anden kamp i træk. Mark Jensen med en mulighed. Mark Jensen kommer ned lidt fedt afslutning. Og en gang til Simon Markinok til Stoffersen. Det kan godt være, at vi har skældt ud på det meste af anden leg. Men her, der står han saftsus med godt placeret. Her er det Simon Markinok, og så gør han det igen. Simon Markinok tog ind til Brøndby, og Sigge Lansen er nede bagved. Fantastisk i bolden her for Venstrebrønd! 3-0 til Brøndby! Iskoldt! Iskoldt af Simon Markinok! Hvis han gjorde, han bringer sig her og pøser den fremad mod Markinok. Det vil være et sensationelt comeback af Brøndby, det kommer der! Markinok! Enkelt og effektivt, og det er sådan nogle mål, man kan redde tilværelsen i Superligaen på. Sådan nogle indsatser, sådan nogle comebacks, som vi ser Brøndby gør her. Det er drengen, der er lige ved at blive cement, må vi sige. Antipas, den skal udstede af fat i, og det har ikke også har scoret kæmpe kiks af månedsspiller i marts, så hvem andre der er mere? Fyrtårnet, flagstangen, Simon Markinok Christoffersen har bragt Brøndby foran. Ja, Quinch Antipas, og Koren plejer at være god i de her situationer. Markinok ligger derinde, Markinok! Simon Markinok! Jeg har set, at Jesper Hansen er udsparker lidt oven i bolden, så den studser ind. Forbi bliver selvfølgelig lumsk for Jesper Hansen. En af de spillere, så. Markinok, det trækker, det går til ham. Markinok, 2-2. Vi har altså set to væskeægte målscorer i aktion her i anden halvleg. Thyssen, julesager. Pludselig masser af plads til Thyssen, som vipper den herud til Simon Markinok, der bringer Brøndby i front i Aalborg. Markinok. Får modsat for at tage hjørnesparket, og den er giftig den der, og de får ikke sparket væk, og den ligger også. Ind i nettet, Simon Markinok. Christoffersen bringer Brøndby spidsen her, hvor der er spillet bare 2 minutter. Mikkel Thyssen, der virkelig slider i det. Brøndbys kaptajn, det er godt lavet. Simon Aarhuski. Vil man ind foran imod Simon Markinok 2-0 til Brøndby. Den skal han selvfølgelig ikke have. Det er et rent straffespark, han får forærende det her. Det er det, Markinok. Glimmerne. Tur ellers af Quincy Antipas. Det er ikke overstået endnu. Markinok flat! Oi. Vi har startet Antipas! Igen må vi også se her. Lidt passivt FCK's forsvar, for at sige det. For at sige det mindst.
Nej. Så er det lidt godt indlæg mod Mackinac. Og så scorer Brøndby for øjeblikket efter, at Nordsjælland ellers havde bolden i nettet. Luftvåbnet. Trussel nummer 1. Landsholdsspilleren Simon Mackinac. 1-0 til gæsterne. Scoring til Brøndby foran med 1-0 er de her, hvor vi altså nærmer os kampens slutning, og en jublende glad fra Detske naturligvis. Mackinac og Sohor, de ligger derop, og boldene, de bare skal droppes ind i feltet. Ja, kommer Mackinac, der kommer reduceringen, springer den ind i kampen, måske Brøndby alligevel kan hive et eller andet ud af det. Den kommer til Mackinac, og så kommer han den i kassen her. Han lever fortsat. Mackinac til Brøndby. De holder trykket. Ja, det er en perfekt. Nunes. Så. Og Mackinac. Den her gang var det Mackinac, der et eller andet sted var med til at skabe muligheden. Men den der aflevering frem til Nunes. Den er selvfølgelig basis. Det var indtil Pastor lagde den. Og så står der altså 3-0. Altså, bare efter det her opgør scoring af Simon Mackinac Christoffersen, og så er der spænding. Igen høj spænding på heden. Det er godt sparket ind i det her Simon Mackinac Christoffersen. Det store menneske. Vi bolder ind. Ligger udmærket fra Dumise ind mod Mackinac. Ud af det her Brøndby-element, der måske med en mulighed finder Szymanowski. Szymanowski med venstre. Mackinac!